Hugo brettlast efter onkrum góum. Han ringer til bekkarúi tja Jórun. Bekkarúi med Eva. Goddag, goddag. Det er Hugo Fallersen. Hej. Hvad så? Kan man bestille nogle kager ved jer? Ja, helt sikkert. Jeg henter lige konditoren lige 2 sekunder. Ja, men det er jo i orden. Hallo? Ja, hej. Goddag, det er Hugo Fallersen. Ja, hej. Er det konditoren? Ja. Ja, men ved du hvad, det var rigtig godt. Jeg kunne tænke mig at bestille nogle kager ved jer. Ja, når er der til? Ja, det skulle være nu her til på søndag. Ja. Og ja, altså, hvis du nu svinger lidt over i det danske, så kan jeg forstå det lidt bedre. Okay, jeg skal prøve. Ja, ikke? Ja. Mange tak skal du have. Ja, hvad er det, du skal bestille? Altså, hvad for en kage? Ja, jeg tænkte, at jeg skulle bruge nogle jomfruboller. Hvad for noget? Jomfruboller. Okay, jeg ved ikke, hvad det er. Er det ikke dig, der er konditor? Jo. Ja, ja. Jomfruboller? Ja, jomfruboller. Okay, jeg skal lige spørge. Hey, ja. Det er det ikke noget, vi kender til. Nå, det var da lige noget. Desværre. Kender du jødekager? Småkager? Ja. Ja. Dem kender du rigtig godt, jødekager. Ja. Ja, dem skal jeg have sådan 20 stykkes. Ja, jeg skal lige tjekke. Okay. Ja. Jeg tror faktisk ikke, vi har nogen lige nu. Og hende, der laver småkagerne, hun er taget hjem. Når hun er taget hjem? Ja. Jo, men altså, jeg skal først bruge den på søndag. Hun arbejder ikke i weekenden. Nå, men kommer hun tilbage på arbejde på mandag? Ja, på mandag kommer hun. Ja, men ved du hvad, så tager jeg det jødekager på mandag. Er det i orden? Men jeg er ikke helt sikker på, at vi laver den, men jeg skal i hvert fald spørge. Ja, ja. Ja, du skal bare skrive ned. Men når du skriver jødekager, så må du skrive parentes. Ja. At jeg skal ikke have den, hvis de har bagt i en gasovn. Nej, det gør vi ikke. Nå, det gør I ikke? Nej. Hvad for en type ovn bruger I så? Det ved jeg ikke. Det er en stor bagovn. Nå ja. Jeg ved ikke helt, hvad de hedder. Ja. Men se, på mandag, når konditoren kommer tilbage i hvert fald, ikke også? Ja. Ja. Så har jeg 2 andre ting, jeg skal have med. Ja. Og det er en moderkage. Moderkage? Ja, lige præcis. Altså, er det også småkage? Nej, den er lige rund i det. Den er, det ligner sådan en halv fodbold. Jamen, det er fint nok. Det skriver du bare, moderkage. Og så har jeg lige en ting til sidst. Ja? Det er utorosiner. Hvad for noget? Utorosiner. Oh my god. Vent lige lidt. Jeg tror heller, du skal snakke med dansker. Nej. Nej, du klarer det ganske fint. Du tager sådan af. Det er Levi. Goddag. Goddag. Ja. Er det konditoren? Ja, det er en assistent. Nå, det er en assistent. Ja. Nej, det er ikke mig. Ja. Altså, jeg tror nok, at damen der, hun er lige på herrens mark nu her lige. Okay. Fordi jeg har bestilt nogle kager, og jeg synes ikke, hun kan sådan rigtig forstå, hvad det er, jeg mener. Men hvad er det så for nogle kager? Ja, det var nogle jomfruboller, et stykke moderkage, jødekager, hvis ikke de er bagt i gasovn, og så nogle utorosiner. Hvor ringer du fra? Kom om, det her er Jakobsen. Jeg ringer fra Kringvarsfølja. Okay. Det tænkte jeg nok, det må være en joke. Ja, det var så. Ja. Nu står hun og grimmer sig lidt. Ja,
Har du den søde pige ved siden af dig stadig? Ja, du får hende lige igen. Hej. Godmorgen, det er det her, Jakobsen. Kring godt for jer. Hej. Wow.